Hey Handballinspiratorin und Inspirator, ich bin Martin und zusammen mit dir auf Handball-Weltreise. Wir schauen Jesper Jensen und Team Esbjerg über die Schulter. Jesper zeigt uns verschiedene Paarübungen mit Bällen. Dabei liegt der Fokus auf der Auge-Hand-Koordination, da gleichzeitig bis zu 3 Bälle gespielt werden. Jesper nutzt verschiedene Bewegungsrichtungen und Prellübungen, um den gesamten Körper zu aktivieren. Abonniere Handball Inspires und komm mit auf Handball-Weltreise. Yes, står bare over for hinanden og kører 2 og 3 og 4. Ja. Yes, vi kører baglæns over til den anden side, samtidig med vi kører. Og tilbage igen. Og vi tager sidelæns. Helt over og tilbage igen. Forlæns og baglæns, men med en bold, der går i jorden. Navngiv den bold, der er mest awkward. Kom, sådan her, Rikke. Og en tur sidelæns på nær de to venstrefløje, de gør det forlæns og baglæns. Vi hørte ikke efter første gang. Sidelæns, kom. Sidelæns. Ja, det. Vi tager en tur, hvor vi går lidt dybere ud til midten. 2 gange. Hvor man kører først her, hvor man ligger og arbejder. Og arbejder op med den ene bold og afleverer med den anden. Ud til midten, tilbage igen, og så skifter vi hånden, når vi kommer tilbage. Kom. Det er ikke drible, det er op i luften. Og den anden hånd. Til anden runde. Vi tager en tur med dribling, men med krydsløb over til den anden side. Hele vejen over. Skifter hånd på returvejen. Så meget spændhed, der kan have den sidste der. Vi bruger det ligesom opvarmning også til fodbold, det vil sige, at vi sætter lidt mere fart på. Vi kører forlæns og baglæns, og vi kører bare 3 i luften hele tiden. Hver gang den først kommer til den blå streg, så går man lige et par skridt fremad. Det vil sige, at man kører her til den første blå streg, afleverer lige et par skridt fremad til den næste blå streg, og så kører vi blå hele vejen over. Ja. Stop tilbage. Så man går 2 blå streger frem og 1 tilbage hele tiden. Og når vi kommer over, så går vi bare... Vi tager lige 1 bold hver, og kører det samme sidelæns, det vil sige, at man går 2 blå streger frem, 1 tilbage, men nu trykker man lidt mere på, så den første kører man bare herud til, tilbage til blå, 2 streger frem igen, 1 tilbage, og det samme modsat. 1 bold hver, kom. Skifter hånd på returvejen. 2 blå streger, 1 tilbage, 2 blå streger, 1 tilbage.
Og vi skal være varme til fodbold, så man må gerne trykke lidt. Kom. Og vi trækker herned med en bold hver. Alle mand derovre mellem blå og blå. På siderne. Samme øvelse frem og tilbage. Og man må gerne over, eller man må gerne så for at holde øje med hinanden. To blå frem. En tvær, det er bare et. Det er lige frem og bak tilbage. Blå. Rikke, kom. Inden for blå, kom. Nej, du behøver ikke. Du kan bare holde udenfor her. Og tur med, Brian. Du starter bare med det. Kom. Kør bare, kom. Så har vi lige hver anden, der starter ude på den blå. 1, 2, der. Og Annette også frem for blå. I starter med at køre baglæns. Kører vi lige en dobbelttur igen. Men så meget fart som overhovedet muligt, og så for at holde øje med hinanden. I starter bare her. Nej, I kører baglæns til start med. Er vi klar? Så I får en ekstra halv tur. Vi kører, kom. Kør, kom. Ikke stoppe op. Yes, du er klar til fodbold.